Efter familien Isaksen har haft nogle dejlige dage sammen, har udfordringerne meldt deres ankomst. Selv Mies forældre lader til at have forskellige ønsker til rejsen. I det børnefri luksusområde er bogklubben endelig kommet i gang. Hvor langt er du kommet? Men det var ikke ved. Sov nu. For Torben har selv sine egne planer. Og derfor havde han nok håbet, at han kunne komme uset videre. Åh, hej far. Hej. Så da han møder Mie, der stadig leder efter ringen, finder han på en ret dårlig undskyldning. Jamen, jeg skulle bare lige have en anden bog. Ja, det er fint, far. Vi ses om lidt. Ja, det gør vi vel. Men Mie har heldigvis også travlt. Og Torben er ikke den eneste, der er træt af bogklubben. Så mens han endelig får lov til at prøve rutsjebanen, har Maja altså også en hemmelighed. Maja, hvad laver du her? Jeg har bare tænkt, at jeg skulle prøve rutsjebanen. Det kan jeg godt forstå. Det er sjovt. Hjælp med. Og sådan glemte de to fuldstændig tiden.